Din arbejdstid, hvordan er det? Klokken 7 og kører hjem cirka klokken 3. Det er sådan lidt, altså vi har sådan lidt flex med, at hvis vi er ude, jeg har mange industrikunder, så hvis at der er behov for at blive lidt længere den ene dag, så kan jeg godt det, og så kører jeg lidt tidligere hjem den næste dag eller noget. Så det er sådan lidt flex. Ja. Men forholdsvis fra klokken 7 til klokken 3. Tider, de er, at jeg har 37 timers arbejde om ugen. Det vil sige, at jeg møder 7:50, 10:08 og går hjem 20:03. Fredagen, der går jeg lidt tidligere hjem. 20:02, tror jeg det er. Ja. Det er meget lige sådan på andre arbejdspladser også. Det er fuldstændig identisk med alt andet arbejdsmarked. De fleste af os har 37 timer om ugen, ja. Når I er ude at arbejde, hvad gør I så med pauser, og hvor bliver de holdt? Det er meget forskelligt, for hvis man er på et byggeri eller en fast plads i mere end en uge, så har man krav på container til at spise sin mad i og til at vaske hænder og sådan noget. Men de fleste gange, så gør vi det i bilen, eller hvis vi er ude hos nogle virksomheder eller sådan noget, så kan vi lige låne en stol ind i deres kantine eller noget. Ellers gør vi det ofte i bilen. Ja. Taler om sikkerhed, når I arbejder. Ja, der er en masse regler, men min bedste regel det er, at jeg gør ikke noget, som jeg ikke selv synes er forsvarligt. Ja. Så jeg prøver at tænke på min egen sikkerhed, og det skal man jo altid gøre, fordi der er ikke nogen, der takker dig, hvis du falder ned eller kommer i klemme eller noget. Så siger de bare, at jeg er ikke en idiot, men hvorfor passer den ikke bedre på? Hvem har ansvaret for, at de bliver overholdt? Først og fremmest har man selv ansvar, men udover det, så har vores lokale sikkerhedsmand jo også et ansvar. Hvis han ser, at der foregår noget, som er forkert i forhold til reglerne, så skal han også gribe ind. Og egentlig så er det jo sådan, at hvis man ikke vil overholde sikkerhedsreglerne, så er man jo en risiko for sig selv og andre, og så kan man risikere, at man ikke kan arbejde på arbejdspladsen. Synes du, at sammenhold på arbejdspladsen er vigtigt? Så absolut. Det duer ikke uden. Nej. Der er ikke mange, der kan arbejde sammen, hvis man ikke sådan kan finde ud af at snakke sammen. Har I et specielt sprog, I taler med? Sådan, det er forskelligt fra person til person. Nej, man har det udtryk, at man siger, at man har en håndværkers jargon, kan man sige. Det er vel nok et sprog, og det er nok meget direkte. At når en kollega eller nogen dummer sig eller noget, så kan man sådan i og for sig godt blive risikeret. Det lyder som om, at man bliver svinet til. Ej, din klovn, du skulle da ikke for skarpt kørende her, vel? Det siger man. Men det er jo ikke, fordi man mener det. At sådan er personen hele tiden. Tungen kan være lidt hård, men det er ikke, fordi man mener det så meget. Er et godt miljø vigtigt for dig og din lyst til at komme på arbejde? Ja, det synes jeg helt klart. Det er dejligt at komme om morgenen og sige godmorgen til sine kollegaer, man lige hej og sådan, og så ud sine kunder. Hvis man har et godt sammenhold med sine kunder, og man lige kan snakke lidt andet end kundearbejde, ikke? Så synes jeg, det er hyggeligt. Ja. Det skal det også være, og sjovt. Formerer I jeres elever om, hvad gode arbejdsforhold er? Jamen, det gør vi faktisk, fordi vi har et projekt, som vi kører med eleverne. Så alle elever kommer igennem et projekt, der tager en hel uge, hvor vi kun snakker sikkerhed og arbejdsmiljø. Så på den måde så kommer alle elever igennem det her med trivsel og sikkerhed. Og de afslutter med at aflevere en PowerPoint om det emne der. Ja. Det gør vi. De får da selvfølgelig noget arbejdsmiljø kendskab. Det er nok ikke det, de lige som unge mennesker går allermest op i. Glemmer det nok. Tænker ikke over det, tror jeg ikke. Jeg tror ikke, det er sådan, de glemmer det med vilje, men jeg tror ikke, det er noget, de tænker over. De kan sagtens stå og hoppe rundt i en bunke klodser og vrikke rundt på fødder og ankler, men tage klodserne op og smide dem væk. Nej, det gør man ikke. Man dalrer bare videre hen over klodserne. Så der må man lige en gang imellem rydde nu lige op, så der er lidt ordentligt omkring dig, ikke? Så
så man ikke kommer til skade. Så er man ikke kommet til skade. Falde på et værksted kan have fatale følger. Du kan ramme noget med dit hoved på turen ned i faldet. Så bare alene det at falde, selv fra et gulv, det kan også være farligt. Mm.